hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige til at have. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en til det. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du cyklet. Ja, nu er cyklet. Jeg cyklede mig, mand. Altså, det er jo det ultimative. Det er jo det, hver dreng drømmer om. Det er det her, jeg vil. Jeg satser 100% på det nu. De har det her masterclass, som jeg er ret fascineret af. Jeg kunne ligesom se en mulighed for at udvikle mig bedst der. Ja, så var man jo ikke i tvivl. Jeg vil helt klart gerne bryde igennem her. Jeg var faktisk angriber, da jeg var helt lille. Så var jeg ellers midtbane. Og så er jeg sådan blevet rykket længere og længere ned, ikke? Cornelius, velkommen til klubhuset. Jo, tak. Vi skal lære dig lidt bedre at kende i dag. Hvilken bedre måde at starte på, end at gå så langt tilbage, du overhovedet kan huske nærmest? Ja. Hvor er du vokset op hen? Jamen, jeg er født på Frederiksberg. Og så, der var omkring 3 år, så flyttede vi til Birkerød. Ja, det var også der, hvor jeg startede til fodbold som 4-årig. Og spillede så der i en del år. Og rykkede så til HIK, da jeg var, tror jeg, det var omkring 10 års alderen. Og så var jeg så det her lille kort tur i Lyngby. Kom så tilbage til HIK, og så er så herud til Brøndby til U15. Hvordan var det at vokse op i Birkerød? Jamen, var det altså, bare sådan en barndom fyldt med fodbold og jamen, venner? Det var det. Altså, det var ude på banerne at spille hele tiden med vennerne. Jeg havde også en rigtig god ven, som var min nabo. Vi spillede meget. Men ja, det var jo hyggeligt. Og ja, alle timerne også ude i haven med min bror. Vi havde sådan en stor fodboldmål. Så det var rigtig sjovt. Er det en storebror eller en lillebror nu? Storebror. Og spillede han også altid fodbold? Han spiller ikke mere. Han spillede også dengang i Birkerød, men så havde han noget med knæene, som gjorde, han blev nødt til at stoppe. Og hvordan, altså, hvornår var det, du skiftede til HIK? Hvor gammel var du? 10 år omkring der, som jeg lige husker det. Og hvorfor var det lige på det tidspunkt, at det gav mening at skifte? Det var faktisk, fordi vi flyttede fra Birkerød til Hellerup. Og så skulle jeg både flytte skole og spille fodbold i HIK der. Så det var egentlig det. Og hvad var det så for en klub HIK at komme til? Fordi det er jo en altså meget kendt gammel klub i dansk fodboldhistorie. Ja, altså det var hyggeligt. Det var ikke fordi det var sådan specielt meget mere seriøst. Jeg spillede på et hold i Birkerød, blandt andet Christian Rasmussen, som spiller Ajax nu, og nogle andre. Så det var faktisk rimelig seriøst der, men stadig sådan der på hyggeplan. Men vi gik efter at vinde, især vi var til mange turneringer, hvor vi selvfølgelig gik efter at vinde. Så til HIK, der var ikke helt til lige så mange turneringer og sådan noget. Men altså, det var et godt sted at udvikle sig. Jeg synes stadig, de har en rigtig god ligesom, ungdomsafdeling, og de sætter meget fokus på ligesom, at udvikle spillere. Den nuværende chef for masterclass her i Brøndby, Christian Larsen, har også en fortid i HIK. Ja, kender du ham derfra? Ja, jeg kendte ham dengang, og har også snakket med ham løbende i HIK. Og snakker jo stadig med ham nu her, når han er herude. Og har du altid spillet midtstopper egentlig? Nej. Jeg var faktisk angriber, da jeg var helt lille. På sådan noget femmands og sådan noget. Bare for sjov jo. Og så var jeg ellers midtbane. Og så er jeg sådan blevet rykket længere og længere ned. Ikke? Det er sådan en klassiker, ikke? Ja, lige præcis. Men tror faktisk, det var i da jeg var kort i Lyngby. Hvor de så fortalte, at jeg ville være bedst som midterforsvar, ikke? Og så spillede jeg det lige siden. Hvad sagde du selv til den? Altså, kunne du godt se det selv, eller, ja, altså, eller var det sådan lidt, nej? Nej, men jeg synes faktisk, det var fint nok, og det er også helt klart den position, jeg helst vil spille nu. Så det har faktisk været godt for mig, synes jeg.
Og hele din tid i HIK, kan du sådan prøve at beskrive din udvikling? Altså, hvordan udvikler du dig selv som fodboldspiller, men også som menneske? Ja, altså det, men helt klart, man blev mere moden. Men en af de sådan, største fordele ved HIK, det synes jeg var, at jeg var ligesom en af dem, hvad skal man sige, som ligesom var med til at bære det her hold. Vi var et par stykker, så jeg skulle tage en del ansvar. Og det er jo selvfølgelig noget, der modner en, og gør en bedre fodboldspiller. Og jeg var også oppe at træne med årgangen over i HIK, så der var en del ting i klubben der, hvor der ligesom blev sat noget pres på mig på den gode måde, som ligesom gavnede min udvikling. Du er så første års U15, da Brøndby kommer ind i billedet. Ja. Hvordan kom Brøndby ind i billedet? Jeg spillede der i HK, og så var der lidt klubber ude efter mig. Og Brøndby var en af dem, der havde ligesom taget kontakt i længst tid. Og så synes jeg, at timingen var den rigtige på 15. Og så valgte jeg så at skifte herud efter, tror jeg, havde været herude til nogle samtaler sådan to gange. Så var man jo ikke i tvivl. Nej, fordi du siger, der også var nogle andre klubber. Mm. Hvad var det, der adskilte Brøndby fra de andre klubber? Jamen, det var, altså, en ting er, at det er en stor klub. Jeg vil gerne spille for Brøndby, både fordi det er en stor klub, og så har de også, altså, de har det her masterclass, som jeg er ret fascineret af. Og så var det den klub, der ligesom var ude efter mig i længst tid. Jeg synes, jeg kunne ligesom se en mulighed for at udvikle mig bedst der. Så det var lidt det. Altså, der, jeg kunne se, at der var noget mulighed for spilletid, og jeg synes, det virkede som en klub, der rent faktisk gad mig. Og det var ligesom en god mulighed for mig. Og hvor meget gør man så af tanker sådan som U15-spiller i forhold til at gå hele vejen, i forhold til at planlægge det næste, de korte skridt i karrieren på det her tidspunkt? Jeg var faktisk, det var sådan lidt der, det gik op for mig, det der med, at okay, det er det her, jeg vil. Jeg satser 100% på det nu. Og det, altså nogen vil måske sige det lidt tidligt, men altså jeg synes, det var der i HIK, hvor jeg ligesom virkelig begyndte at tage det virkelig seriøst. Og hvordan havde ligesom din familie haft det med, at du valgte at sige, det er sgu fodbold, jeg prøver at gå all in på nu? Ja, altså de har selvfølgelig altid støttet mig, uden tvivl. Og så min mor, hun var meget sådan med skole, at jeg også skulle passe det, og det har jeg så også gjort. Og så her efter 9. så fik jeg ligesom lov til at tage den her HF ude i Brøndby og så sige, nu fokuserer vi fuldt ud på fodbold og har det som første prioritet. Så der, altså, de har altid støttet mig. Der er ikke noget der. Og hvordan var det så at skifte til Brøndby og komme ind på holdet og ned i kælderen osv.? Jamen det, altså, det er selvfølgelig, det tror jeg, der er mange drenge, unge drenge, der drømmer om. Det er jo et helt andet setup. Bare det, der ligesom er tre hold samlet nede i kælderen, det var helt vildt. Altså, man kom jo fra HIK, hvor det var meget sådan ens venner og sådan noget, til herud, hvor at man ligesom gik op, og så du lidt op til dem, der spillede på U17 og U19, og det var sådan lidt stjerner. Og nu er man selv på U19-holdet, så det er jo, altså, og der var også nogle helt fantastiske faciliteter, så det er klart, det var meget mere professionelt. Og hvad med sådan det rent sportslige? Gik du bare direkte ind på U15-holdet og spillede fra start? Jeg fik faktisk min debut herude på bane 2 i Brøndby Cup. Semifinalen var det, mod Nordsjælland, hvor vi så vinder. Og jeg spillede fuld tid, og så spiller vi finalen mod Lyngby, hvor vi så også vinder. Altså vandt vi Brøndby Cup, så det var en god start, kan man sige. Og så fik jeg også masser af spilletid. Jeg blev så ramt lidt af de der skader. Det startede også der ved 15, men ellers har jeg spillet. Ja, fordi prøv lige at tage os igennem de der skader. Altså, hvad er det, du har døjet med, og hvordan har det... Altså, det er jo snarere end, at du ikke har kunne spille dig på holdet, så er det jo skaderne, du har bøvlet med herude ja. I din tid her. Ja, altså, det har været lidt forskelligt, men primært omkring lyske hofte, hvor jeg har haft lidt problemer. Og jeg har egentlig ikke sådan helt kunne finde ud af, hvad det var, fordi jeg har ligesom gjort alt, hvad jeg kunne for ikke at blive skadet. Og alligevel kommer det, så det er jo altså det er mega frustrerende, når man bare vil spille fodbold.
også i de år, hvor du virkelig kan udvikle dig, så har jeg ligesom hele tiden fået det der lille stop, og så kan du ikke spille, og det gør ondt og sådan noget, så det er jo irriterende, når man bare gerne vil spille fodbold. Hvordan, altså mentalt, klarer man det, fordi som du siger, det er nogle vigtige år, at du er ung, og du bare gerne spille fodbold, så hvad kræver det sådan mentalt at komme igennem de der perioder? Ja, altså det kræver selvfølgelig, at du er mentalt stærk. Og jeg tror, at jeg gjorde det, at jeg holdt fokus på de ting, jeg kunne. Så altså, selvfølgelig ærger man sig over, at man ikke kan spille. Men man når også et punkt, hvor man siger, det er ude af mine hænder, det er ligesom ikke noget, jeg kan styre. Så jeg kan fokusere på det, jeg kan, og det er genoptræning og stå så skarpt som muligt, når du så kommer ud på banen. Og så udvikler jeg dig på nogle andre punkter. For eksempel styrketræning lærer meget på der. Fordi det kunne jeg lige så godt, når jeg var skadet. Ligesom lægge på der, også fordi vi skulle op på 17. Der er nogle andre store drenge der. Så man skal ligesom gøre, hvad man kan udenom det. Nu spiller du så U19. Du er førsteårs U19-spiller. Og særligt her efter genåbningen har det vel virkelig været din... Din time to shine, skulle jeg lige så sige, for sådan en rigtig X-factor udtryk her, ikke? Men kan du prøve at beskrive lidt, hvordan det har været for dig her i foråret? Jo, jamen det har været super fedt jo. Jeg har fået her generelt på U19, der synes jeg, jeg har fået godt styr på skaderne. Jeg synes også, jeg havde styr på det der på anden års U17. Så kom corona lidt, og vi fik jo næsten ikke spillet nogen som anden års. Men jo, så er det klart, som da jeg så rykkede op på U19, der fik jeg ligesom et bedre flow, og det gør jo også, at man kan udvikle sig mere, end hvis du hele tiden bliver holdt tilbage. Og så i takt med, at jeg ligesom udviklede mig, så har jeg også fået en masse spilletid, og det er jo kun godt for min udvikling. Føler du, at du nu er i gang med at tage nogle skridt, også en ret hurtige skridt, fordi det er sådan, som ja, jeg ser det, din altså, udvikling udefra i hvert fald, ja, at der sker meget nærmest fra kamp til kamp? Ja, altså det kan jeg godt følge dig i. Jeg prøver selvfølgelig også at lægge på fra kamp til kamp. Og det kan godt være, at det går lidt hurtigt, men det synes jeg kun er fedt jo. Altså jeg er bare glad for, at jeg får spilletid og udvikling. Det er jo ligesom det, vi går og drømmer om. Og du er 0-3, så altså, du har jo også hele næste år som U19-spiller, hvor du så er anden års. Ja. Hvad bliver ligesom det primære for dig i løbet af det næste års tid? Jamen, det bliver jo at blive ved med at præstere, og blive ved med at udvikle sig. Og så er det jo klart, altså, vi spiller her jo også for at prøve at komme på Superliga-holdet. Og det er jo også noget af det. Altså, vi går og udvikler os, og jeg vil jo også gerne derop og spille Superliga-fodbold. Så det er jo noget af det næste år her, som jeg ligesom skal op og lege lidt der. Eller snuse lidt. Ja. Hvis du skal beskrive dig selv som fodboldspiller, som midtstopper, som du jo primært spiller herude, ja. Hvordan vil du så beskrive dig selv? Jeg synes, jeg er en duelstærk midterforsvar, som også er god til at læse spillet, og har en god pasningsfod. Hvem har du sådan, når du kigger på andre forsvarsspillere, lader dig inspirere, hvem kunne du så finde på at kigge på? Ja, altså der er en del. Det er ikke fordi, jeg har sådan en. Ham skal jeg bare være sådan. Ja, nej, men det er ikke sådan, jeg tager lidt inspiration for mange. Både Van Dijk, der han ikke var skadet og virkelig var inde i en god periode. Men også sådan en som AC i Chelsea. Og Puyol, den der krigermentalitet, den er helt vild med. Men det er sådan, ligesom den der boldspillende, duelstærke midterforsvar, jeg godt kan lide. Og hvad med sådan noget som lederegenskaber, fordi når jeg ser dig spille, så hører jeg også en, der er meget verbal i forhold til sine holdkammerater. Ja. Er det også noget af det, du Ja, det synes jeg også er en vigtig del, især når du spiller på den plads, som jeg spiller, så har du ligesom hele banen foran dig. Så der er også nogle beskeder, du skal give videre. Og det er vigtigt, du styrer bagkæden, og du ligesom kan få talt videre op igennem holdet og hjælpe de andre. Kan du pege på, altså har der været en person, det kan være en træner, eller en holdleder eller en holdkammerat, som har været vigtig for dig i din udvikling indtil videre, altså for at du er nået til, hvor du er i dag? Jeg vil sige, at der er et par stykker, nogle personer, som selvfølgelig har hjulpet mig.
Men jeg vil sige, altså, min far han har hjulpet mig meget. Både det her med, at vi har talt meget om det der med det mentale, i forhold til alle de skader, jeg har haft, ligesom at komme over dem. Og så når han også er ude og kigge, så siger han, hvad jeg gør godt og hvad jeg gør dårligt. Så han har helt klart hjulpet mig meget i min udvikling. Og så har der selvfølgelig også været trænere, som har hjulpet. Også John Ranum og Anders Diesen havde jeg på 15, da jeg kom. Og det var også nogle af dem, altså jeg skulle ind i en helt ny spillestil. Og de satte mig hurtigt ind i det. Så det er jo ligesom de første, jeg arbejdede med herude, som hjalp mig godt på vej. Nu har vi sådan et par gange været inde på det der med det mentale. Ja. Altså hvor i moderne fodbold, som vi jo er i 2021, hvor meget fylder det der mentale arbejde for jer unge spillere egentlig? Det er selvfølgelig forskelligt for person til person på for eksempel U19-holdet. Der er nogen, der dyrker det mere end andre. Personligt synes jeg selv, at det fylder en rigtig stor del. Og også i moderne fodbold, som du siger, jeg synes, det ligesom går hen og bliver lige så meget som en styrketræning fylder. Hele det fysiske, og jeg tror ikke på. Altså, hvis ikke du kan håndtere alt det mentale, så kan du heller ikke stå foran sydsiden. Inde på stadion. Altså, der er ligesom rigtig mange ting, som du skal lære at håndtere, for ligesom at nå til tops. Og er det drømmen for dig at nå til tops herude, spille foran sydsiden? Det er det 100%. Jeg vil helt klart gerne bryde igennem her, og så selvfølgelig vil jeg også gerne til udlandet på et tidspunkt. Men i starten, der vil jeg gerne ind på stadion og spille, og bryde igennem her, få mit gennembrud i Brøndby, og så komme til udlandet senere. Og så måske vende hjem, hvis det er det. Og hvis udlandet kalder en dag, så er det drømmen. Det er Barca, ikke? Jo. Så skal du til Barcelona. Altså, det er jo det ultimative. Det er jo det, enhver dreng drømmer om. Jeg er så Barcelona, fordi hele min familie er Barcelona-fans, ikke? Så det vil jo være det ultimative. Men først så tager vi lige Brøndby Stadion. Nu er du færdig med skolen til sommer, så kan du bruge næste år på at fokusere fuldt ud på fodbold. Ja. Det er i hvert fald planen. Jeg bliver student her lige om lidt til sommer. Og så tager jeg ligesom et sabbatår og fokuserer fuldt ud på fodbolden. Og ligesom håber på, at jeg kan tilkæmpe mig en superliga-kontrakt. Og hvad er sådan din... har du fået nogle indikationer fra, har du været op og træne lidt med, nogle reserveholdskampe og sådan noget? Det er jo sådan noget, der godt kan give en et par, at de kigger ens vej. Ja, altså jeg var op og træne med en gang, og så spillede jeg, tror jeg fik 10 minutter mod Nordsjælland forleden. Og så skulle jeg faktisk have været med i går. Men kampen mod Lyngby blev så aflyst, altså reserve, ikke? Og det er jo klart, altså det er jo virkelig noget, der giver en blod på tanden. Og det er jo altså det er jo så fedt at komme op lige og snuse til det, og man bliver så motiveret af det, så det er super fedt. Har du også kunne tale lidt med Kvistgården og Jacques Vier og sådan nogen, som har været ja, altså, rigtig tæt på? Nu går jeg jo i klasse med Kvist. Så har du nok talt med ham. så ham har jeg talt med i hvert fald, men han giver selvfølgelig nogle råd og sådan lige hjælper en og sådan noget, så det er klart. Snakker han stadig om sit dykkende hovedstød mod FC Nordsjælland inde på Brøndby Stadion? Jeg hørte noget om, at han viste det til en ny, der flytter ind i huset. Skulle lige vise det. Jeg er ikke overrasket. Af hvad jeg har hørt i hvert fald. Fedt nok, Cornelius. Vi glæder os til på et eller andet tidspunkt at se dig løbe ind foran sydsiden dernede. Tak for det. Ja, det var så lidt.